kast langt. Venstrebakken. Jonas Knudsen. Ampem op. Forlænge. Men ikke nogen Esbjerg-spiller over i bagrummet. Så Kure kan stange bolden væk, men kommer retur. Og giftigt op passen. 1-0. Og så er han igen Mik van Buren. Vi må sige, han skal ikke være glad for at stå i den ende. Han kostede sidste gang, han koster igen i dag. Steffen Rasmussen. Jesper Lange fortsat. Kasper Poulsen. Afslutning! Og 1-1! Fremragende sparket ind! Spørgsmålet er, om ikke også Frederik Rønnow skulle have set bedre ud i situationen her. Lad os prøve at holde øje med den. Jeg ser, at den går under hans arm. Jeg mener, at han skal have den her Rønnow. Van Buren lægger den fint af. Han tjekker Andreasen. Emil Lyng. Redning Steffen Rasmussen. Jeg skal love for, at vi har fået liv i kampen. Van Buren med offside. Han lader spillet fortsætte. Og hvad så? Der er scoret. Og hvad sker der? Lad os få det opklaret. Ja, han er offside. Jeg ved så ikke, om det må være afleveret ned mod Van Buren. Efter afslutningen af Ankersen her, så rammer den en AGF-fod der. Og der ophæver den selvfølgelig offsiden. Men er han offside inden? Nej, altså det der overrasker mig, det er, at linjevogteren hæver flaget. Men så må det være, fordi Ken Hansen, han siger, okay, den rammer en AGF. Ja, og kan Lars snydes. Og Ankersen er så Van Buren! Og 3-1! Lige inden han skiftes ud. Men der jeg mener, det er tilfældigt, det er, at AGF-forsvaren rammer den lige. Ja. Og det gjorde de også ved scoringen for nogle minutter siden. Jonas Knudsen. Til Andreasen, og så er det Braithwaite! 4-1! Og det ender altså i en helt stor ydmygelse for AGF. Den kan vi altså ikke lægge over på en dommerkendelse eller noget andet. Den må de hjem og kigge lidt på. Så snak med organisation for det der. Det var skidt. Det er vel ikke noget, vi kan kalde ufortjent. Nej. Heller ikke, selvom Mik van Buren laver 2 mål. Ankersen! Super i klasse! Hold derop! Altså, det her får ikke bedre. Jeg glæder mig til at se det mål i den her sæson, der er bedre end det her. Det er fantastisk. Det må saftsusme være godt for det her. Ekstraordinært.